Louise, du skulle ikke tage ansvar for det. Amen. Vi går aldrig hjem, før vi har smadret alle tingene. Ingen smør. Ses, drenge. Fed nok. Så godt. Vi ses, ja. Vi ses. Godnat. Og så godt. Ja, vi ses i morgen. Men der er jo heller ikke så stor Nej, gå nu væk det der. Ej, for helvede. Kig på de videoer, du har der i forvejen. Er der ikke noget? Kig på den der computer der. Hvad? Det er gået lys. Kan du være jo, han er ikke på en eller anden måde. Hvad? Hvis vi kan finde den, der er lige så højt, så lægge op, så det kan holde væk. Ja, så galt ser heller ud. Juletar. Hvis jeg kan hvad? Jeg skal bare skralde jul der, jeg skal bare lige stille den nu. Ja, men den der stol går den ikke lige ind, og kan den ikke stå noget hjørne der? Nej, det er noget lavt, vi skal have der. Jeg tror faktisk, den stod den den er høj nok. Ja, jeg får det. Du har så lange øjne. Det går lang tid. Det er altid noget, der ikke var min. Du må bange for at sætte dig. Jeg kan vi plukke det til? Min er stadig så. Plukke det til? USB? Okay, ja.